Jeg er verdens bedste dårlige jokes. Verdens bedste dårlige jokes. Okay. Jo, jeg har faktisk en. Kom. Ved du, hvorfor isterne ikke har arme og ben? Ved jeg, hvorfor isterne ikke har arme og ben? Jeg kender det faktisk godt, men det er, fordi jeg er verdens bedste dårlige jokes. Det er, fordi de er vandskabte. Præcis. Okay, er du klar? Bang på. Hvem der? Det er Lars. Lars hvem? Last Christmas, I gave you my... Og så bang på. Hvem der? Det er Anna. Anna hvem? Anna, happy new year! Den er god! Okay. Hvad kalder man en hund, der har feber? Det ved jeg ikke. En hotdog! Det burde du vide, du har en hund. Hvad kalder man en due, der ikke kan finde ud af at flyve? Det ved jeg ikke. Den er uduelig. Hvad er mågernes foretrukne betalingsmiddel? Det ved jeg ikke. Det er MobilePay. Nu hvor vi er ved duer og måger. Ja. Hvilket dyr er så sjovest? En måge eller en due? Det ved jeg ikke. Det må du selv om. Hvordan kommunikerer får? Nej, stop! Nej! Hvordan kommunikerer får? Er det mails? Ja. Hvordan kan du være så god jeg til jokes? Jeg er virkelig god til dårlige jokes. Ved du hvorfor, at sæler ikke kan blive fotografer? Nej. Det er fordi, de kun tager selfies. Nej. Hvad var den allerførste røgsignalsbesked, som indianerne sendte? Den allerførste. Det ved jeg ikke. Hvad var det? Vil du høre det? Ja. Hjælp, mit tæppe brænder! Ej, den var faktisk god, det vil jeg give dig. Ja, den var god, ikke? Ja, den var faktisk god. Ligesom, hallo, du ringer til byggemarkedet, du tager med Palle. Nej. Hej, du ringer til plantecenteret, det er Birk. Nej, men det er forfærdeligt, det her. Jeg kan bare overhovedet ikke nogen jokes. Hvad med jokes? Vi har virkelig mange. Hvor kan man se... Ved du, hvor man kan se uddøde køer? Nej. Det kan man på et museum.